Godmorgen og velkommen til dagens webinar. Vi skal i dag tale om takeaways fra de første CSRD-årsrapporter. Der har lige været sådan lidt tekniske udfordringer her til morgen. I skulle alle sammen gerne have fået en mail nu med link til webinaret. Der var lige lidt med klokkeslættet og teknikken, men det ser ud som om, at folk er ved at komme ind nu, så jeg tænker, vi lige giver et minuts tid mere til de sidste, inden vi hopper ud i det. Ja, vi kan se, hvornår deltagertallet det stabiliserer sig, så jeg tænker, vi kan fornemme lidt på det. Det er, hvad vi skal sige med spørgsmål, ikke? Der er mulighed for at stille spørgsmål i løbet af webinaret. Jeg tænker, som udgangspunkt samler vi op til sidst, men sidder I med spørgsmål undervejs, så bare skyde dem afsted i Q&A'en, så kan vi følge lidt med løbende på, hvad der kommer, og ellers så samler vi op til sidst. Ja. Nå, skal vi hoppe ud i det? Det ser ud som om, at der er ro over indgangen nu. Der er ro over feltet. Yes. Så lad os komme i gang. Ja, jamen vi kan jo lige starte med at præsentere os selv, os der skal tale i dag. Jeg hedder Daniela, og jeg er en af 3 partnere i Nordadvice. Jeg har erfaring som revisor fra PwC blandt andet, og har også siddet i faglig afdeling. Så generelt med mange års erfaring fra regnskabsteknisk afdeling. Jeg har også været på den anden side i ISS og Mærsk, hvor jeg har arbejdet med bæredygtighed. Og de sidste par år, der har jeg hjulpet en masse store virksomheder med at rådgive og assistere med at få ESG integreret i regnskabsprocesser. Og her selvfølgelig de seneste 12 måneder særligt fokus på CSRD og hvordan man skal bære sig ad med det. Så kan jeg fortsætte. Jeg hedder Martin, også partner i Nordadvice, er selv statusrevisor og bæredygtighedsrevisor. Sidder i bæredygtighedsudvalget i FSR og medlem i Accounts Europe. Min baggrund er også sådan lidt den regulatoriske baggrund, har erfaring fra både regnskabsfaglige og revisionsfaglige afdelinger i Big Four, og før Nordadvice var jeg leder af Accounting Advisory Services i KPMG, hvor fokus blandt andet var på bæredygtighedsagenda, bæredygtighedsrapportering, bæredygtighedserklæringer, men også det finansielle område, så IFS og alt det tekniske omkring rapportering. Ja, og Thomas Sten Hansen, også partner i Nordadvice. Min baggrund er den finansielle sektor, har arbejdet meget med aktieanalyse, investor relation, ESG-investeringer, og har rådgivet institutionelle investorer i hele verden omkring investeringsområdet. Mit fokus her har været den kommunikative del, det vil sige rådgive omkring ESG-strategier, med fokus på at skabe troværdige ESG-narrativer og kommunikation, som rammer investorerne og skaber tillid i markedet. Så det er jo lidt om os. Ja. Så lidt om Nordadvice, det firma, vi repræsenterer. Vi er jo relativt nyt rådgivningshus. I dag er vi små 10 ansatte. Vores fokusområde, jamen det er jo det, der ligger inden for vores kernekompetencer. Det er rapportering, både finansiel bæredygtighed. Det er kommunikationen, altså at bruge rapportering, så lidt mere strategisk kommunikere til de relevante stakeholders. Det er investor relations, så det er interaktionen med kapitalmarkedet og andre investorer. Så hjælper vi også en række revisionshus. Vi er sådan en slags faglig afdeling for, i dag er det vel 30 revisionshus og cirka 3.000 revisorer. Vi uddanner bæredygtighedsrevisorerne i Danmark osv. Så det er sådan lidt om Nordadvice, altså rådgivning til virksomheder, til revisorer, og inden for rapportering, kommunikation, investor relations og rapportering som relativt bredt, både finansielt og bæredygtighed. Ja, og her ser I dagens program. Vi skal jo tale om de første CSRD-rapporter, der er udgivet her de sidste par måneder. Det har jo været meget spændende, og vi har fulgt med selvfølgelig. Vi starter lige med lidt om sådan design af undersøgelsen, hvor mange virksomheder vi har kigget på, hvem vi har kigget på osv. Så har vi nogle observationer, som vi har gjort os og gerne vil dele med jer og tale lidt om, sådan, hvad vores take er på det. Så har vi ESG-integration i årsrapporten, så hvor gode har virksomhederne været til at tage ESG ind som en integreret del af for eksempel i strategi. Så har vi lidt om revisors arbejde. Hvad har revisor stået over for her i det første år? Nu har vi jo selv siddet ved en del virksomheder og har oplevet på egen krop, hvad det vil sige at stå som kunde, men også som revisor over for det her. Så har vi nogle forbedringsmuligheder, og til sidst er der lidt tid til spørgsmål. Men igen, gerne stille spørgsmål undervejs i Q&A, så samler vi op på det.
Så kan jeg prøve at sige lidt om sådan selve undersøgelsen, og hvordan den har været designet. Vi har selvfølgelig kigget ind i alle de første CSRD-rapporter her. Måden vi så har afgrænset undersøgelsen på, har været med udgangspunkt i large cap, altså de børsnoterede virksomheder med en markedskap på mere end 1 milliard euro. Det er ligesom det, der definerer large cap. Så har vi lavet en visse undtagelser. Vi har udholdt finansielle virksomheder. Der er 7-8 stykker af dem, 8 tror jeg der er, dem har vi taget ud af undersøgelsen, for de er lidt særlige, hvad angår værdikæde, deres risici og muligheder osv. Så dem har vi taget ud for ligesom at fokusere på det landskab af virksomheder, som ikke er finansielle. Så er der et par virksomheder i large cap, som ikke er omfattet af CSRD. De er børsnoteret selvfølgelig, men de har ikke haft de 500 ansatte, som er kriteriet for at have været med på Wave 1. Der er 3 af dem. Dem har vi naturligt heller ikke kigget på. Og så er der et par virksomheder, som har forskudt regnskabsår. Der er 3 af dem, og en enkelt Better Collective, der ikke har rapporteret endnu. De kommer her den 25. Så det samlet set er det så med en undersøgelse på de her 27 virksomheder, som fremgår af oversigten her. Måden vi så har gjort det på i praksis, jamen det er, at vi har hentet alle årsrapporterne, vi har designet en undersøgelse med en række undersøgelsesparametre eller dimensioner, som vi så har gennemgået alle årsrapporterne for. Noget er selvfølgelig kvantitativt af natur, hvor mange sider, hvor mange IO'er osv. Og så er der også en kvalitativ del af undersøgelsen, hvor vi er nødt til at læse nogle specifikke ting og forholde os til måden, de ligesom har wordet ting på. Så en relativt stor undersøgelse med mange undersøgelsesparametre. Vi har valgt her at præsentere noget af det, vi selv synes er sådan, det er lidt sjovere. Der er også en masse ting, som ikke har givet sådan nogle særlige indsigter, noget særligt, men fokuserer været på sådan de lidt mere interessante ting. Ja, og jeg tænker, at vi lige skyder i gang her med nogle fun facts. Så her i den første boks, ikke? Så meget fylder CSRD-årsrapporten i gennemsnit. Det er altså 35% af årsrapporterne, det er CSRD nu, eller bæredygtighed. Det er jo svært at sige, om det er rigtigt eller forkert. Vores opfattelse er nok, det er relativt meget i forhold til den samlede årsrapport. Man kan måske snakke om sådan hellig og målet her i forhold til at blive mere transparent omkring bæredygtighed. Jeg ved ikke, hvad I siger til de her 35%. Det virker meget. Hvad siger analytikeren, Thomas? Jamen, jeg har jo snakket med finansielle aktører, som læser og bruger årsrapporter, og jeg vil sige, at mange af dem har været i hvert fald bagover, da de åbnede de første og så, hvor meget ESG-statement rent faktisk fylder af årsrapporten. Og jeg må også sige, at dem jeg har talt med, har jeg kunne finde meget, meget få mennesker, der rent faktisk har været nede og læst dem indtil videre. Så det er early days, men meget, meget stor overraskelse over, hvor stor en ESG-statement rent faktisk er, og hvor kompleks den er. Det er den feedback, jeg får ud i markedet. Ja, jeg synes også, det er interessant det her med, at for mindre virksomheder, der har historisk haft kortere årsrapporter, der lader det til, at bæredygtighedsrapporten kommer til at fylde relativt mere. Ikke? Og det mønster vil vi også se, når vi så bevæger os ned i Wave 2 virksomheder. Nu bliver det jo så lidt begrænset af Omnibus, men nogle af dem laver i forvejen ikke store IFS-årsrapporter, så der vil vi jo, tænker jeg, se bæredygtighedsrapporter, der kommer til at udgøre størstedelen af årsrapporten lige pludselig. Og det er selvfølgelig et lidt helt andet måde at se årsrapporter på, og det er ikke længere det finansielle, der udgør størstedelen, men det er lige pludselig rapportering på miljø og biodiversitet og sociale forhold osv. Så har vi jo kigget lidt ind i, om der er en sammenhæng mellem de virksomheder, der umiddelbart burde have mere at fortælle og tale om, og antal sider, og dem, der burde have relativt mindre at tale om. Og det er der ikke umiddelbart. Så man kan sige, at vi har kigget på for eksempel produktionsvirksomheder versus mere servicevirksomheder, og det fylder altså cirka det samme. Så det tyder måske også på, at der ikke sådan helt er mening med, hvor meget det fylder. Der er i hvert fald ikke sådan en sammenhæng mellem virksomhedstype. Du kan sige, at der er ikke en stor sammenhæng mellem mængde og relevans i forhold til, hvordan stakeholder kigger ind på virksomheden. Og det er måske også, fordi der er så stor en del af obligatoriske parametre, der ligger i det, så det er rigtig svært og måske svært at gøre dem kortere. Ja. Til næste fun fact, så ude i grafen her ser I, hvilke standarder, der er blevet vurderet væsentlige, altså hvilke standarder virksomheden har rapporteret på. Nu er det jo forkortet her med E1, 2, 3 og så videre, men altså som forventet, så er
E1, som er klimaændringer, den er blevet rapporteret på af alle virksomheder. Det samme gælder for S1, som er sociale forhold i egne arbejdstagere. Og G1, som er governance, den er også næsten blevet rapporteret på af alle virksomheder. Jeg tror, at det fun fact har været frem, at Pandora som den eneste virksomhed ikke har vurderet G1 væsentligt. Ikke super overraskende, det var egentlig som forventet, at de her 1-standarder er med. Noget vi har talt om måske er lidt overraskende er E4, som er biodiversitet, som altså 56% af virksomhederne har fundet væsentligt. Det er jo et emne, der har været altså relativt op i tiden. Det er moderne at tale om, men altså lidt overraskende dog, at E4 ligger så højt. Og ellers, som forventet, ikke, cirkulær økonomi ligger højt med 81% her E5, og det samme gør arbejdstager i værdikæden, som også er et stort fokusområde for mange virksomheder. Så lidt om IAO'erne her, altså indvirkning af risici og muligheder. Det færreste antal, det er 10, og det højeste er 54, og gennemsnittet er 27 IAO'er på virksomhederne. Det er relativt stor spredning, altså i min optik 27, det virker måske meget rimeligt, 54, det virker meget, meget højt, 10 virker måske også for lidt. Det er et meget stort spænd, og der er heller ikke nogen sådan sammenhæng til virksomhedstypen. Hvad tænker vi? Altså 54 IAO'er, det er mange. Jeg synes i hvert fald, at et af grundprincipperne i en årsrapport, det er jo også relevanskriterier, ikke? Så det, der skal stå, skal være relevant. Og tidligere har de jo haft omtalen omkring risikostyring, og typisk har de jo en eller anden form for en graf med nogle af de største risikoparametre i en virksomhed. Der har vi jo normalt set sådan 7-8 stykker måske, ikke? Der kan være GDPR og compliance generelt osv. Når man så folder ind i bæredygtighedsdelen her, så er der altså en, der har ikke mindre end 54 forhold, som er relevant inden på grund af en indvirkning, en risiko eller en mulighed. Og det virker jo, synes jeg personligt, sådan, det virker jo lidt vanvittigt, at vi lige pludselig kan finde 54 forhold, som er relevante at rapportere på i en bæredygtighedsrapport, ikke? Jo, altså nu kan vi jo se næste år, om det også er udtryk for, at det er år 1, så virksomhederne har været ekstremt grundige. Revisor har også stået for en stor opgave i at få det her verificeret, så det kan jo også være, at vi ser ind i et år 2, hvor at antallet i ord, det ændrer sig markant, men lad os se på det. Det kan godt være, at det er spændt mellem 10 og 54, det trods alt, det bliver snæver lidt ind, også fordi der kommer en transparens nu om, hvad normalen er, ikke? Men altså 54 forhold, 54 situationer, hvor man har vurderet, der er også lige det her område, hvor vi har en indvirkning, så det her område, hvor vi har en indvirkning, og her er der en risiko, og her er der muligheder, ikke? Det er voldsomt. Ja. Så har vi også et fun fact her, hvor der står, at erklæringer med modificeringer, det er 0, i hvert fald i Danmark. Jeg tror i hvert fald sådan for os, da vi var ude og tale med både revisorer og virksomheder for over et år siden, der virkede som om revisorerne, de var, altså, de vidste godt, de stod for en stor opgave, og der var måske en eller anden forventning om, at der ville komme modificeringer i påtegningerne. Det er altså ikke tilfældet. Der er 0, som det ser ud lige nu. Det ser vist lidt anderledes ud i Europa, der er et par stykker, men 0 modificeringer på erklæringer på CSRD-rapporten. Så har vi kigget på, hvor mange virksomheder, der har anvendt de her virksomhedsspecifikke IAO'er, og det er altså 8 virksomheder, der har gjort brug af det, altså svarende til 30%. Så 8 virksomheder har altså medtaget IAO'er, som ikke nødvendigvis hænger på et af de her foruddefinerede bæredygtighedsemner. Og så den sidste fun fact, Martin, jeg ved, den er du vild med. Jeg kan være vild med den. Vi har selvfølgelig også kigget lidt ind i, hvad det kostede i forhold til den lovpligtige erklæring fra revisorerne. Og det vi kunne se i hvert fald, når man isolerer revisorernes honorar relateret til erklæringsopgaver, har der været en stigning i året på 18,3% her afrundet til 18%. Så det er selvfølgelig også en omkostning, og derudover må man forvente også har ligget. Det man ikke kan se ud af det her, det er, hvis der ligger altså rådgivningsopgaver fra samme revisionshus. Vil det ligge ovenpå her? Det kan jo være noget rådgivning i forbindelse med et opvæsningsanalyse osv. Her er der tale om børsnoterede virksomheder, så revisor er selvfølgelig en eller anden grad begrænset i forhold til uafhængighed, hvor meget man har kunne hjælpe. Men de fleste revisorer har jo været ude og lave en eller anden form for rådgivning i processen her, så alt andet lige er det jo nok, ligger der lidt rådgivning ovenpå, der også relaterer sig til bæredygtighed, og ellers så har de måske fået rådgivning fra andre end deres generalforsamlingsvalgte revisor, køb software og så videre, ikke? Så det har jo været en relativt stor byrde, det her må man sige, også i forhold til den erklæring, der skal på for revisorsiden. Ja, jamen jeg synes jo, det er nogle gode facts, og lad os da endelig dykke lidt mere ned i nogle af dem. Så lad os
hoppe videre til nogle observationer, vi har gjort os. Ja. Vi starter ud her med indvirkninger, risici og muligheder, altså de her IRO'er, og helt generelt kan man sige, at der ses flest negative indvirkninger og risici, hvilket også klart var forventningen. Det er det, der har været ikke mest fokus på, men nok det, der har været mest af, altså fordi vi jo, eller man som virksomhed påvirker, eller har nogle negative påvirkninger på omverdenen. Der er også positive indvirkninger og muligheder, og det for mange har det været rigtig svært, og jeg tror også, sådan, det kan vi tale lidt mere om lidt, men generelt har det været svært for virksomhederne, også for rådgivere, at forstå, jamen, hvornår er der faktisk en positiv indvirkning. Vi har jo generelt, eller tidligere været vant til, at bæredygtighed handlede også meget om de gode historier, og hvad man gjorde godt som virksomhed. Det er jo det, man gerne vil i hvert fald en lille smule væk fra, have noget mere databaseret. Og det har måske gjort, at det trykker lidt for mig i den anden retning, men nu vil jeg lige tale lidt mere om nogle af de eksempler, vi har med her på positive indvirkninger. De fleste virksomheder har få eller nogle positive indvirkninger, men der er altså igen her meget stor spredning på, hvor mange man har. Det går helt fra 0%, altså 0 positive indvirkninger, til at en af virksomhederne, vi har med i undersøgelsen, har altså 83% positive indvirkninger. Der siger ord. Ja, så deres IRO'er, ikke? Altså, de har i alt 18 IRO'er, hvoraf 15 er positive. Ja. Det virker af rigtig meget. Der er jo en revisorerklæring på, og de har været igennem deres DMA og så videre, så det er jo sådan, det er. Vi har prøvet at dykke lidt mere ned i nogle af eksemplerne for at se, hvad det så er, de har af positive virkninger. Noget andet, man kan sige om de her positive virkninger, det er, at de er primært i S1, vedrørende arbejdsforhold, altså ens egne arbejdstagere, hvor virksomhederne generelt fortæller om, hvad de giver med medarbejderne af muligheder for udvikling og work-life balance, altså have et godt arbejdsliv. Derudover så er der faktisk en del positive indvirkninger i S4, som er forbrugere og slutbrugere, og det er særligt i de her virksomheder, der sælger produkter til deres kunder, altså for eksempel i medicinalindustrien. Der ser vi altså også en del positive indvirkninger. Som der står her, altså det kan være rigtig svært med de her positive indvirkninger inden for bæredygtighed, fordi det kan meget hurtigt virke meget positivt og måske lidt ensidigt, og derfor ser vi også nogen, der har valgt måske slet ikke at have fokus på det. Og så som der står her nederst på slide, ikke? Altså positive indvirkninger, det er relativt, man skal være bedre end gennemsnittet. Det er i hvert fald sådan vores holdning, at man kan ikke bare sige, at man gør noget godt. Så skal det virkelig være godt, det skal være bedre end gennemsnittet. Hvad tænker I om det her? Jeg tror ikke, det er bare vores holdning, vel? Jeg tror også, man skal adskille rapportering og markedsføring. Rapporteringsreglerne er, som de er. Revisorerne, de er sat i verden for at bund og rundt se, at virksomhederne de har fulgt begrebsrammen her, altså ISS-standarderne. Derfor har der kunne signes af på også mængden af positive IO'er, og det kan revisorer gøre helt uden egentlig at se andre problemer i forhold til markedsføring. Men når man så kigger markedsføringslov og de udtalelser ligger fra Forbrugerombudsmanden for eksempel, jamen der har man været rigtig meget efter de her green claims, eller grønne påstande, tror jeg man kalder det på dansk, ikke? Og i EU ligger også undersøgelser, der har vist, at der er et enormt problem i forhold til falske påstande, når vi snakker grøn markedsføring. Historisk har det været nemt måske som virksomhed, ligesom at snige en masse statements ind om alt det gode, man gør, fordi der ikke har været den store kontrol og validering med de her påstande. Nu ser vi jo så, at de bliver skrevet ind i bæredygtighedsrapporterne. Det giver en anden overvejelse om, okay, en ting er, at revisor siger okay til den positive impact, og der er en omtale af det. Det er måske okay i forhold til domvæsensanalysen, men er det også okay i forhold til markedsføringsloven? Og noget af det, der bliver lagt vægt på, når vi snakker markedsføring inden for bæredygtighed, jamen det er, man ser meget, som Danielle også siger, på relativiteten i det, ikke? Så hvis man gør noget godt for sine medarbejdere, gør det muligt for eksempel at arbejde hjemme, så det er ikke i sig selv positivt. Spørgsmålet er det relativt bedre forhold, end hvad det må være normalt for en virksomhed af din art, i din branche osv. Hvis det ikke er det, så vil der ifølge Forbrugerombudsmanden være tale om
om falsk markedsføring, og det vil man altså kunne ifalde ansvar for. Så det er jo noget af det, tror jeg, vi vil se her. I går så jeg på LinkedIn, at der har været en anmeldelse til Forbrugerombudsmanden nu i forhold til faktisk noget i rapportering, ikke? Og det tror jeg er en risiko her, at det kan godt være, at man kan få en masse positive elementer med, positive impact, som man beskriver, men der er altså en risiko for, at der er nogen, der ser det som et problem i forhold til markedsføringsloven, og så har man en anden problemstilling lige pludselig. Ja, jeg har jo et par eksempler med her, som jeg jo lige kan prøve at læse op, og så kan vi jo lige tale om det. Det går altså igen på S1, på egen arbejdsstyrke, og det er working conditions, altså generelt arbejdsforhold, og så er det sikkerhed på i facilities, altså på fabrikker og kontorer. Og der står altså her, at man har safety training and ongoing education. Det har man valgt at tage med som en positiv påvirkning. For mig nok et forventet arbejdsforhold, at man tilbyder træning og uddannelse i at færdes sikkert. En anden, også på S1 på egen arbejdsstyrke, der går på equal treatment and opportunities for all, altså at man behandler alle lige og ens, så alle har lige muligheder. Så står der her, eller virksomheden skriver, at medarbejderne de har mulighed for at tale career development og skills building, altså med arbejdsgiveren. Så altså man tilbyder medarbejdere at tale om karriereudvikling. Det er en positiv indvirkning. Har I noget at sige til det, sådan i forhold til det her relative spil i positive indvirkninger? Så der er mange ting af dem her, som jo bare er en license to operate for en virksomhed. Det vil sige, det skal man have, og har man ikke det, jamen så er du ikke i stand til at kunne tiltrække medarbejdere i samme grad som dine konkurrenter. Så at sige det som en positiv indvirkning, det mener jeg går over grænsen, og det er noget, man skal det her. Og jeg tror, hvis du kigger på branchens gennemsnit, så tror jeg også, at de andre gør det. Så jeg tror ikke, det er noget, hvor man kan sige det, man står ud for konkurrenterne. Jeg tror også, man skal også kigge ind på, hvad er et rigtig positiv impact, og hvad er en afdækning af risici, ikke? Altså, hvis du driver en fabrik, for eksempel. Det har jeg faktisk et eksempel på mere, ikke? Altså, at en virksomhed, der skriver her, det er så i E4 som biodiversitet, altså, at vi har produkter, der giver vores kunder mulighed for at udnytte bedre, altså have en højere yield fra produkter, som reducerer de negative påvirkninger på biodiversiteten. Det er jo sådan en lidt sjov formulering, ikke? Fordi man siger faktisk, jamen vi sælger noget til vores kunder, der giver en bedre brug eller med en højere udnyttegrad, for at give en mindre negativ påvirkning. Jeg ser, at man er fuldt klar over selv, at der er en negativ påvirkning, man prøver at afdække, ikke? Ja. Ligesom, hvis man driver en fabrik, der er en risiko for, at man kommer til skade, derfor stiller man sikkerhedssko til rådighed, for eksempel. Altså, det skal reducere arbejdsuheldsrisikoen, men igen er det en risiko, som skulle være præsenteret som en risiko, og det, at man gør noget, og noget af det er jo så lovpligtigt i øvrigt, at man er en træner og ansat i at færdes på en fabrik og så videre, at man gør de ting, synes jeg ikke, at man kan sige, at ligefrem er positivt. Nej, så har vi, jeg har et sidste eksempel med her, ikke? En vi også ser i mange virksomheder, det er relateret til design og produktdesign, altså at man går op i at designe produkter på en måde, så de lever længere, eller på en lettere måde kan genbruges. Og der synes jeg jo faktisk, at vi er i noget positivt, fordi man faktisk gør noget, der kan mindske noget, eller gør noget, der faktisk er bedre. Man bruger færre materialer. Så sådan noget produktdesign, det ser vi i hvert fald generelt i mange virksomheder, der har produkter. Men meget interessant at dykke ned i de her positive indvirkninger, som er meget forskellige fra virksomhed til virksomhed. Ja, det er sjovt, at dem, der har rigtig mange med på S for eksempel, ikke? På egen arbejdsstyrke, vil man så se det store felt af øvrige rapporteringspligtige virksomheder nu tænke, det var da egentlig, det kan vi da også ligesom tjekke af det der, så dem skal vi da også have med alle dem der, ikke? Og så bliver det jo lige pludselig konsensus, at alle har de samme 10 positive impacts på deres ansatte med, ikke? Ja. Det skulle vi helst undgå. Ja. Lad os hoppe videre. Så er der de her virksomhedsspecifikke IAO'er, altså indvirkninger, risici og muligheder. Og først bare sådan helt kort, hvad det er. Altså, når man laver sin DMA, jamen, så har ESS'erne stillet den her AR16, som nogle af jer måske har hørt om til rådighed. Det er jo denne her liste af foruddefinerede bæredygtighedsemner og underemner og underemner. Det er den, de fleste har taget udgangspunkt i, og man skal også igennem de emner i det mindste. Men derudover skal man også medtage, hvis der er nogle virksomhedsspecifikke emner eller IAO'er, der ikke er med på den her. Og
her synes jeg jo, at der har virksomheden faktisk en rigtig god mulighed for at vise, at de forstår deres forretningsstrategi, og de forstår deres virkning på bæredygtighed. Vores analyse her viser, at 8 virksomheder har medtaget de her virksomhedsspecifikke IAO'er svarende til cirka 30%. Og de fordeler sig faktisk ret lige over positive og negative forhold. Så heldigvis vil jeg sige, at så er det ikke virksomheder, der kun har taget de positive ting med. Det kunne man måske frygte, at når man går ind og kigger på sin virksomhed specifikt, jamen så fremhæver man det positivt. Det ser faktisk ret lige ud her. Det er sådan, nu det er 8 virksomheder, det er jo ikke vildt mange ud af 27, men nogle af dem, der altså har været gode her, det er Novo Nordisk og Vestas, der ligger i toppen med flest IAO'er, der er virksomhedsspecifikke med henholdsvis 9 i Novo Nordisk og 5 på Vestas. Og det fordeler sig sådan lidt over flere emner. Det er klimaændringer, det er egne medarbejdere, det er forbrugere og slutbrugere, og så er det nede i governance. Og jeg tror, i hvert fald vores erfaring er nok, at det særligt i governance, at vi har set mange af de her virksomhedsspecifikke IAO'er, og måske fordi, at der har sådan, i vores optik måske manglet nogle ret vigtige emner i den her AR16, ikke? Vi har talt meget om sådan noget som altså cybersecurity og IT og data. Det er ikke rigtig omtalt i AR16. Altså også bare AI nu, det ved alle jo, det bliver brugt mere og mere, og der er bare en risiko i forhold til det her. Vi har jo set flere af de store børsnoterede virksomheder de seneste år blive ramt af cyberattacks, der virkelig har en stor impact på forretningen. Så lidt overraskende måske, at der ikke er flere, der har cybersecurity med. Men altså det er det, vi typisk ser i G1. Det er altså cybersecurity, dataetik, AI, og så også skattetransparens, altså responsible taxes, skatter jo heller ikke overhovedet omtalt. Jeg synes lige, det er sådan, overrasker mig lidt egentlig, at vi i en population på 27 virksomheder her har, hvad sagde du, 8 virksomheder, ja. 8, ikke? Og så ved jeg ikke, hvor mange af dem, der er for eksempel cybersecurity med. Men jeg vil egentlig forvente, at 27 virksomheder i denne her størrelse i Danmark, at størstedelen har en reel risiko forbundet med cybersecurity, ikke? Altså hvis de bliver hacket, er der alverdens konsekvenser potentielt, både for drift, for omdømme, for vigtige data over for kunder osv., ikke? Ja. Og lige før, jeg tror, hvis man gik ind i deres risk management afsnit i årsrapporten, det ville dog ikke gjort, og kigget. Jo, det har jeg faktisk gjort. Der har de fleste jo faktisk cybersecurity med, fordi det er en ting. Ja, det er lidt sjovt, man ikke får skrevet de der G-relaterede forhold ind i bæredygtighedsrapporten, hvor det i virkeligheden hører hjemme også, ikke? Ja. Ja, jamen lad os hoppe lidt videre, hvor at vi har medtaget nogle eksempler på, hvordan man kan præsentere de her impacts, risks and opportunities. Det er noget, vi har talt meget med virksomhederne om. Et er jo hele sådan identifikationen af de her IAO'er, hvordan man får dem beskrevet på en måde, så brugeren af rapporten forstår dem. Og så altså det her med at præsentere dem på en måde, der både viser, hvad det er, man har identificeret, men altså også, hvor det ligger i værdikæden, om det er aktuelt eller potentielt, og hvordan det spiller sammen med strategien i øvrigt. Det her er et eksempel fra Vestas. Og vi synes egentlig, de har gjort det på en rigtig god måde. Det er sådan et overordnet blik her til venstre, hvor at de på ret sådan overskuelig måde viser de informationer, der skal være med. Og når man så kører ned i G1-afsnittet, som det er her, jamen så har de faktisk givet et billede af, hvor i værdikæden meget visuelt de her impacts, risks and opportunities, de ligger. Så altså en rigtig fin og overskuelig måde at præsentere de her IAO'er på. Det er virkelig noget, der har været meget diskuteret eller drøftet med virksomhederne, fordi der har været rigtig mange holdninger til, hvad der var godt og ikke godt. Hvor placeringen var rigtig, altså nu har vi jo været ved virksomheder, der har forskellige revisorer, primært i Big Four. Der er ikke helt enighed, altså standarderne er jo ikke entydige om strukturen i den her rapport. Der er nogle guidelines. ESMA har også været ude at sige, at vi synes, det skal være sådan her, men der er jo ikke sådan et facit til, hvordan det skal se ud, og det har altså også gjort, at der har været nogle forskelligheder i præsentationen af blandt andet IAO'er. Her er et andet eksempel fra Mærsk. Noget mere en tung oversigt, men altså lidt det samme, giver et overblik over, hvilke IAO'er, der er identificeret, om det er positive forhold, negative forhold, og hvor i værdikæden vi befinder os. Og generelt, det kommer vi også lidt tilbage til, når vi skal tale integration i årsrapporten, men
generelt denne her sådan samspil i rapporten med virksomheden og virksomhedernes måde at vise på, at de faktisk har forstået og integrere bæredygtighed i den eksisterende virksomhed, at det er en del af deres måde at drive forretning på. Det kan de altså vise igennem og gøre det her på en let overskuelig måde. Men det kommer vi tilbage til. Ja. Sidst her, inden vi hopper til et andet emne, jamen, så vil vi gerne dvæle lidt ved politikker, handlinger og mål. Det er jo en relativt stor del af CSRD, altså man skal rapportere på de politikker, handlinger og mål, man har hægtet på de her impacts, risks and opportunities, altså indvirkninger, risici og mål. Så sådan helt kort fortalt, jamen for hver indvirkning, risiko eller mulighed, man har, skal man rapportere, om man har politikker, hvilke handlinger man har gjort, og hvis man har sat nogle mål. Langt de fleste virksomheder, de har beskrevet politikker og handlinger for deres indvirkninger, risici og muligheder. Man kan se herovre i grafen, ikke? Altså for politikker, jamen så er 85% af IRO'erne altså afdækket med en politik. Det vil sige, har vi en indvirkning under klimaændringer, jamen i 85% af tilfældene er der også en politik, der afdækker den her risiko. Det er egentlig også min opfattelse, at virksomhederne de har haft fokus på at få de her politikker, fordi at det har været sådan, altså det er jo første skridt i hvert fald at gøre noget, og det er jo også, hvordan man arbejder med forholdet, og forhåbentlig vil jeg sige, de indvirkninger, risici og muligheder, som virksomhederne har identificeret, det er jo ikke helt nyt for dem, altså så det er jo områder, hvor man godt ved, at man har en påvirkning eller en risiko, så de fleste har jo gjort nogle tanker om, hvordan de har arbejdet med de her forhold. Jeg tror også, som du siger, at få de her politikker, ikke? Altså det er nok vores syn, at der er nok produceret politikker til den store guldmedalje her det forgangne år, ikke? Så der er også, at de politikker ikke i høj grad ikke eksisteret på forhånd, så de er også produceret relativt hurtigt, og det der så også skal være et mål her over 2, det er jo, for de her politikker er rigtigt ud at leve, ikke? Altså, der er lavet en masse politikker, ja, for man kan skrive, man har politikker, indeholder det. Nu skal det altså ud at leve i organisationerne, ellers så er der lavet politikker kun for et rapporteringsformål, og det vil være synd. Ja. Ja, så det gælder, lidt det samme gælder for handlinger, der gælder det for, altså i 82% af tilfældene, så er der handlinger koblet op på de her IRO'er, og lidt anderledes er det altså for mål, hvor det kun er for 43% af tilfældene, altså for 43% af de impacts, risks and opportunities, der er identificeret, er der sat et mål. Og det var nok også som forventet. Det gælder jo både for handling, eller politik og handling og mål, at man gerne må skrive, at man ikke har det, man skal bare begrunde det. Og der har jo også været en eller anden sådan strategisk afvejning af, hvis jeg har identificeret en negativ impact, kan jeg så leve med som virksomhed at gå ud og skrive, jeg har ikke en politik, det er jeg ok med, jeg har ikke vurderet det nødvendigt, eller har det været vigtigt for virksomheden at have en politik, der afdækkede det her emne. Det har i hvert fald også været en vurdering i virksomhederne. Generelt er der jo en sammenhæng, når vi sådan kigger på tværs af de virksomheder, vi har kigget i, hvor mange procent politikker, handlinger og mål, de har i forhold til indvirkninger, risici og handlinger. Ikke for alle. Nu har vi taget 2 eksempler med her, ikke? Altså i Netcompany, der har de faktisk politikker for alle forhold, altså alle impacts, risks and opportunities. De har præsenteret det også rigtig godt, hvis man søger noget inspiration. De har et godt overblik over, at de har sådan en tabel faktisk med alle deres politikker, og så har de ligesom beskrevet, hvad politikkerne indeholder. De har også været rigtig gode til at beskrive, hvilke handlinger de har gjort. Til gengæld har de ikke sat nogen mål, og det er jo også en vurdering at tage, at man har haft fokus på at afdække de her indvirkninger, risici og muligheder med politikker, og derefter beskrive, hvad man gør, og så sætte ind i, at det var 1, og nu kan vi så kigge ind i og sætte nogle mål fremadrettet. Et andet eksempel, det er ALK her. De ser lidt anderledes ud. Der har man relativt få politikker, altså man har relativt mange impacts, risks and opportunities, der ikke er koblet op på en politik. Handlinger, det er 55%, og så mål af 27%. Og lige præcis i denne her har jeg lige været inde at kigge, og på E1 har man ikke en politik, der afdækker de konkrete forhold. Til gengæld har man sat nogle mål på reduktion af emissioner. Det har de fleste virksomheder jo efterhånden, ikke? Det har de haft tidligere. Så der har vi altså en situation, hvor man har sat nogle mål, man har nok også nogle handlinger, men man har ikke nogen politik, der ligesom beskriver forholdet. Hvilket jo er lidt sjovt, når man sådan tænker over, at politikker skulle være sådan retningssættende for de handlinger, man gør, for at nå de mål, man har sat.
Kigger man ned i EFRAGs guide til det her, er det helt ok. Altså man må gerne, eller man kan godt have situationer, hvor man har sat mål, uden at have en politik, men EFRAG understreger altså også, at det kan virke sådan lidt svært at se, hvordan man skal nå målet, og altså at det måske er et mål, der er sat uden en egentlig retning. Så altså anbefaling, få nogle politikker, når man også sætter mål for at få en klar retning, også over for investorerne, ikke? Det har vi talt lidt om, Thomas, at der bliver sat rigtig mange mål, og det er også fint nok, men altså, hvordan kommer vi derhen, og hvad skal det koste at komme hen til de mål, og til det? Når det er sagt, måske også, jeg synes egentlig, det kan være også meget befriende nogle gange at se virksomheder, som er ærlige og sige, her har vi faktisk ikke en politik, og når man er nede i IRO nummer 50, så behøver man måske ikke have en politik og mål på det hele. Jeg ved ikke, Thomas, investor, de vil selvfølgelig være fokuseret på, altså der er politikker og mål og handlinger på de store emner, men jeg tænker ikke, det er skadeligt for en virksomhed, at du så også er ærlig og siger, at når vi kommer langt ned her, så i EU-rækken, og det, der er mindre væsentligt, der har vi faktisk ikke politikker. Nej. Men lad os, det kommer vi til i den næste del af det. Så det næste, vi har været inde og kigge på, det er, hvordan man lykkes med at integrere ESG i resten af årsrapporten, ud over den ESG-statement, der er. Der har vi været inde og kigge på nogle række forhold, og selvfølgelig som forventet er der jo meget stor forskel på, hvordan selskaberne er lykkedes med at integrere de her ting altså bæredygtighedsrapporten i resten af årsrapporten. Og vi har som sagt også været ude og prøve at tale med nogle eksterne aktører. Der er ikke så mange, der har været i det detaljeniveau lige nu, men vi har klart fået noget feedback derfra. En af de ting, vi har kigget på, det er, hvor mange selskaber, der inkluderer ESG-highlights længere fremme i ESG-rapporten, det vil sige kommer ind og laver en eller anden form for konkluderende beskrivelse af, hvad for nogle forhold er vigtige, hvordan har man performet på dem, og hvad er målsætningerne. Og der er faktisk ret positivt, at det har alle på nær et selskab været gode til at få den form for konklusion med op i den ledelsesberetningen, så man så kan få et ret hurtigt overblik over, hvad der egentlig er væsentligt, og hvordan man har performet på væsentlige forhold. På den anden side, hvis man så kigger på CEO eller chairletter deroppe, der er jo faktisk 30% af selskaberne, som undlader at kommentere på ESG-strategi eller ESG-performance, eller kun gør det meget sporadisk. Og i betragtning af, at hele den her statement fylder 35% årsrapporten, så kan det måske være besynderligt, at man ikke nævner det fra topledelsen i indledningen. Der er klart et mismatch her, som jeg tror, man skal være meget opmærksom på. Noget af den feedback, vi får ude fra markedet, det er, at kompleksiteten og mængden af data virker helt uoverskuelig. Og os, der har siddet, og jer derude sikkert, der har siddet med ESG-rapportering de sidste par år, kan måske ikke rigtig se det, men når du læser det her første gang, og du ikke er specialist inden for ESG, så vil du synes, at det her virker ekstremt uoverskueligt. Og derfor er det svært for dem at komme i gang med at læse det her. Og det gør jo, at det er endnu vigtigere, at man egentlig trækker de her ting frem og formår at konkludere tidligere i rapporten, det som er indholdet af din ESG-statement. Og feedback er også, at mange af dem virker meget compliance-drevne rapporter og kan mangle strategisk relevans. Det er ikke helt så udtalt i large cap selskaber, men hvis vi bevæger os lidt ned i kategorien nedunder, der ser vi nogle steder, hvor der er en fuldstændig dekobling mellem ESG-statement og det strategiske i årsrapport. Så der er helt klart yderligere behov for at styrke den kommunikative indsats på det her. Man skal have i tankerne, hvem er egentlig brugeren af en årsrapport, og hvad er deres fokus. Og i og med at jeg selv har været storebror af det, så ved jeg, at investorer og analytikere, det er nogle af dem, der bruger årsrapporten allermest. Og der er mange, der misser egentlig at gøre det her relevant i forhold til den gruppe. Og så igen, omfanget af årsrapporten har været helt overvældende. Det er også den feedback, vi har fået. Så det kommer I nok også, eller har måske hørt, eller kommer til at høre. Tror du så, at de vil lære at bruge det til noget? Altså lad os sige, CSD det er kommet for at blive, det er det trods alt for de helt store virksomheder her. Første år, investorer og analytikere får den der kæmpe gang ESG-data, jeg ved ikke, hvad de skal bruge det til. Tror du, de vil finde en måde ligesom at anvende det?
Jeg tror, at dem, der sidder ude hos de store investorer, som beskæftiger sig udelukkende med ESG, for at lave ESG-vurderinger på de investeringer, man har, de vil klart bruge den, fordi der er en rigtig meget data, som er godt for dem at bruge. Dem, der sidder som analytikere eller porteføljemanager, de vil udelukkende dissekere det ned og sige, hvad er den væsentligste positive og negative risikofaktorer, jeg skal have fokus på, og hvordan kan det påvirke min investering, afkast på min investering. Ja. Det er det, de kigger på. De vil i langt mindre grad kigge ned i en ESG-statement, de vil kigge længere frem i årsrapporten for at sige, hvad er egentlig essensen af det, der står der. Ja, for så kan de jo godt kigge i den her risk management del af ledelsesberetning, hvor der må forventes, hvis der var nogle ESG-forhold, der ligesom var grelle nok, så vil de også være hævet op der, ikke? Ja. Videre. Yes. Så bare lige for at sige, hvad er det så, at de her finansielle aktører har fokus på, når vi kigger på bæredygtighed? Og her der tænker jeg på analytikere, investorer, det kan også være långivere. Det de gerne vil vide noget om, det er risikovurderingerne, der er relateret til ESG. Det vil sige, hvad er det for nogle risici, de største risici, og hvordan forventer virksomheden at mitigere de her risici? Man kigger selvfølgelig også på de forhold, der kan have positiv impact, det vil sige, at der er forhold inden for ESG, som kan give en eller anden form for konkurrencefordel for selskabet, og hvordan har man egentlig tænkt sig at udnytte de muligheder, der ligger der. Og så igen, som vi talte om før, analytikere og investorer kigger jo rigtig meget på det økonomiske, og det vil sige, hvad er det egentlig virksomheden forventer at skulle bruge af CapEx, OpEx i forhold til at nå de her ESG-mål. Og i dag er der meget, meget få selskaber, som er særlig konkrete i forhold til det. Der kan være nogle meget ambitiøse målsætninger, men der kan være meget lidt omkring, hvordan det egentlig påvirker økonomien i selskabet. Coloplast skal jeg nævne som en af dem, som rent faktisk gør det. De har jo et program, der hedder Strive 25, og der har I været inde klart at sige, at 250 millioner kroner af det her program, det bliver henført til sustainability-initiativer. Og så kan man så spørge bagefter, hvad er det så for et afkast på den investering, der kommer? Og det er selvfølgelig rigtig svært at svare på. Men jeg tror bare, at som virksomhed skal man være forberedt på, at det her får større og større fokus for investorerne i forhold til, hvad koster det, og hvad bliver afkastet på det, man gerne vil opnå. Ja, det er virkelig svært. Det er også noget, vi har talt med virksomheder om, altså at man skulle vise sådan en bro frem til for eksempel emissioner og reduktioner, det ikke? Altså man skulle vise sådan relativt tydeligt, hvad har man tænkt sig at gøre for at nå hen til sit mål i forskellige dekarboniseringslevers. Altså hvordan vil man opnå de her 30% fordelt i buckets? Og for mange virksomheder, så er der jo også nok sådan en other-kategori, der hedder ny teknologi, et håb om, at der bliver opfundet noget. Altså, så der er jo også altså man kigger ind i en tid i hvert fald, hvor der skal ske noget nyt, og man ved måske ikke helt, hvordan. Og så er det ekstremt svært at sætte beløb på, som du siger. Det vil klart give rigtig god information. Men, en anden ting, jeg også synes, som vi også diskuterede lidt tidligere i hvert fald, det er, hvem er egentlig brugerne her, ikke? Altså Thomas, du nævner her investorer, långivere, analytikere osv., ikke? Det er jo finansmarkedet, kapitalmarkederne. Omvendt står der jo ret klart i CSRD og IFRS1, at brugerne her, det er jo altså ikke kun investorer, som vi kender til IFRS-årsrapporterne, det er også medarbejdere, potentielle medarbejdere, indgåere osv., ikke? Men det taget i betragtning, altså årsrapporten som produkt, som kommunikationsmiddel, tror jeg altså stadig er skrevet til dem, der kommer med pengene ultimativt, ikke? Og så det betyder jo ikke, at en medarbejder, potentielt medarbejder, ikke vil finde ESG-oplysningerne relevante. Jeg tror bare ikke, produktet, som de læser, det er ikke årsrapporten. Altså så skal man jo bruge noget af det her gode ESG-arbejde, man laver, til at få ud via andre kanaler, og så bruge det altså i andre instrumenter til medarbejdere, til kunder osv. Det kan godt være, at nogle kunder bruger årsrapporten, men ellers er det jo rigtig meget kapitalmarkederne, der bruger det her produkt i hvert fald. Der er jo ingen medarbejdere, der går ind og læser en bæredygtighedsrapport for at finde ud af, hvordan det er at være ansat der. De vil søge anden kommunikation. Ja. Så anbefalingen her er til virksomhederne her, det er at lave et high-level overblik over jeres ESG-prioriteter, baseret på, hvor ligger de største risici, og hvor ligger de største muligheder. Gør det muligt for at følge målsætninger og performance med et relativt godt overblik, og så sørg for, at der er historisk oversigt med ESG-nøgletal, som relaterer sig til de strategiske prioriteter.
Og ikke nødvendigvis bare fylde på med en masse ting, men det der er væsentligt, det skal trækkes frem op i årsrapporten, så man kan få det her overblik uden at skulle ned og læse ESG-statement. Bare et par eksempler på det. Det her, det er Rockwool, som har sådan en sustainability highlight, hvor man går ind og kigger på sine 8 målepunkter, hvad er væsentligt for virksomheden, både i forhold til, hvad er målsætningen, hvor langt er man kommet, hvordan performede man sidste år, hvad er baseline, og så beskrivelse af det. Der er flere måder at gøre det her på, men det her det er et godt eksempel på en måde at få det væsentligt frem. Man kan så sige, at Rockwool er jo en virksomhed, der er defineret som en high climate impact sektor, og er ekstremt eksponeret over for carbon emissioner og også carbon cost. Så hvis man skal være djævelens advokat her, skal man sige, bør det ikke fylde noget mere, for det er rent faktisk det, der er en af de allerstørste trussel på den virksomhed, som det her. Og det er noget af det, som jeg synes, man skal overveje, når man laver de budskaber her. Skal vi videre til det næste, og det er bare et eksempel på ESG-data, ISS her, som har rigtig meget ESG-data med i en 5-års oversigt. Og det synes jeg er en god måde at opstille det på. Man kan altid diskutere relevansen af alle faktorer, men det giver et rigtig godt overblik over, hvordan man performer. Og her tænker jeg, de må så have en tilsvarende for det finansielle, og så kommer den der med bæredygtighed. Hvad tænker du vil være bedst? En stor for finansielt, en stor for ESG? Eller skulle man i højere grad ligesom have taget det væsentligste fra den ene, de væsentligste fra den anden, og så har det været en ligesom tabel? Så jeg synes, at det bliver en meget, meget stor tabel, hvis du både skal have ESG-forhold og finansielle tal. Så jeg synes, som ISS har gjort det her, hvor de har 2, der kommer lige efter en anden 5-års oversigter, en med finansielle og en med ikke-finansielle forhold, synes jeg fungerer fint. Det næste eksempel er faktisk også en meget god måde at gøre det på. Det er jo Coloplast, som jo har skæv regnskabsår, som faktisk ikke har rapporteret endnu. Men her kan man se en 5-års oversigt, hvor de rent faktisk lægger target ind og siger, hvad er det, de gerne vil opnå, og hvordan har de performet på dem her de sidste 5 år, for at se, om man er tæt på sit mål, og hvordan udviklingen har været. Den synes jeg egentlig giver et ret godt overblik, den her måde at gøre det på. Det vil sige, man har målsætninger, og man har performance integreret i samme rapport. Ja. Og her er det mere i forhold til, hvordan beskriver man det her op i årsrapporten. Og her er et eksempel et godt eksempel for NKT, som laver både den her ESG-oversigt, men også går ind og beskriver, hvordan har vores sustainability performance været i 2024, men også går ind og beskriver, hvad er det for nogle markeds- og megatrends, vi ser inden for sustainability, og hvordan påvirker det de enkelte forretningsområder i virksomheden. Det synes jeg egentlig er en god måde at tage også det mere strategiske view på sustainability. Så den sidste ting, jeg kigger på her, det er jo i forhold til, hvordan man har integreret ESG i incitamentordningerne. Og det positive i det her er, at det har stort set alle virksomheder gjort nu. På nær en, så er der en eller anden form for link til aflønningen, som er relateret til ESG-forhold. Det er sådan set meget god data. Går man så ind og prøver at gå ned i dybden med det, så kan man spørge sig selv om, hvor meget de reelt fylder i den samlede lønpakke, og er de egentlig incitamentfremmende, dem her. Og hvis man kigger i selskabslovens paragraf 139, der står der jo, at den her vederlagspolitik, den skal være klar og forståelig, og den skal bidrage til forretningsstrategien og de langsigtede interesser, også inden for bæredygtighed. Det kan man godt stille spørgsmålstegn ved, om de rent faktisk gør, og er der virkelig en sammenhæng mellem den kæmpe store ESG-fortælling, mange virksomheder har, og den kæmpe store ESG-statement, der ligger, og så den incitament, man giver ledelsen til at opfylde de her mål her. Det er ikke, der mangler helt klart noget i forhold til det. Jeg så en undersøgelse sidste år, som kiggede ind i det her, og der havde man kommet frem til, at kun 5% af den samlede aflønning, det vil sige både løn og incitamentordninger, kunne relatere sig til ESG-mål. Så i betragtning af, hvor meget ESG fylder i dag, så er det relativt lidt. Man må formode, at den procentandel er steget i år. Det vil jeg i hvert fald håbe. Men klart, der mangler noget der.
For at gå videre til næste. Altså stort set alle, de har det med, men det udgør kun en meget lille del af lønpakken. Ja, præcis. Ja, og man kan sige, at man så også sidste år, at der var faktisk kun 20% af selskaberne, der rent faktisk levede op til den her intention i lovgivningen om, at det skal bidrage. Så der er helt klart et stykke vej at gå der. Så det, der er vigtigt, er, eller som vi nævner her, at de udfordringer, der ligger, der vi har kigget ind i nogle af de ordninger, og der er nogle steder, er der ingen information om, hvilke KPI'er, der rent faktisk er anvendt. Der bruger man sådan meget generiske referencer til ESG eller sustainability, udgør sådan en procentdel af et eller andet, men man ved sådan set ikke, hvad det er, eller hvad det bliver målt på. Og der mangler også information om, hvordan de her KPI'er bliver vurderet, og hvordan de egentlig bidrager til en bonusudmåling. Et godt eksempel, og det er et godt eksempel, vi har taget med her fra Ørsted, som beskriver det ret nøje i forhold til, hvor meget vægter de her forhold, hvor meget vægter ESG i den samlede bonus, hvor meget vægter de enkelte underpunkter, hvad er det, man måler på, og hvordan har man performet i løbet af året, og hvor stor har målopfyldelsen egentlig været på det her program. Og det her det er et godt eksempel på, jeg mener, hvordan man skaber troværdighed omkring ordningen. Så budskabet er her, man skal passe på, at der ikke kommer et mismatch med, hvor meget ESG rent faktisk fylder i din samlede storytelling og i din årsrapport i forhold til, om du egentlig måler, eller der er en del af bonusudmålingen, der relaterer sig til ESG. Og hvis der ikke er det, jamen, så begynder troværdigheden af hele ESG-programmet at falde lidt til jorden. Så det synes jeg, man skal have mere fokus på. Skifter vi lidt gear, skal vi kigge lidt på revisors arbejde, honorar og konklusioner, og det vi har set derude i marken. Vi har jo en lidt sjov rolle, for vi har jo dels, Daniela og jeg har dels uddannet, ja, hvad er der for 1300 bæredygtighedsrevisorer, der har fået størstedelen af undervisningen ved at kigge på os. Og så har vi selvfølgelig hjulpet en række virksomheder i det forgangne år, hvor vi har mødt mange af revisorerne fra den anden side og oplevet nogle af de forskelligheder, der også ligger i deres tilgang, afhængig af, om de er fra det ene hus eller et andet hus, osv. Som I ved, tænker jeg, så skal man jo have en erklæring på sådan en bæredygtighedsrapport, og det er vel nok første situation nogensinde, hvor erklæringskravet det følger rapporteringskravet, så der har selvfølgelig været et eller andet forhold, der har gjort det lidt også komplekst for revisor at skulle afgive erklæringen, samtidig som det, der bliver rapporteret første år her. Man skal vælge en bæredygtighedsrevisor, og vi kan se, at i alle situationer har man valgt sin finansielle revisor som sin bæredygtighedsrevisor. Det er jo helt frit, om man vil have en finansiel revisor, vælge et andet revisionshus som sin bæredygtighedsrevisor. Det har vi ikke set år 1, og der kan også i det her segment, når vi taler large cap, hvor man jo også skal overveje en masse sådan uafhængighedsregler, der er rotationsregler mellem de store revisionshus osv., så kan det faktisk være komplekst at vælge en anden bæredygtighedsrevisor. Man skal i hvert fald lige overveje det, og revisionskomiteen skal være rimelig skarp på, hvad der er lavet rådgivning på kryds og tværs, for også at muliggøre, at man så senere kan holde revisionsudbud, og samtidig have nogen tilbage og vælge imellem. For i praksis vælger man jo mellem de 4 store, når man snakker large cap. Det kan jo være, det ændrer sig lidt. Den her ISP-lov er jo vedtaget, så vi vil se andre assurance providers end revisioner, eller en revisorer, komme ind på markedet i Danmark, hvis de i hvert fald finder det attraktivt nok. Man sige, hvem har afgivet erklæringen? Det følger jo så den normale fordeling i large cap, hvor PwC PT er størst. De har afgivet 15 af 27 erklæringer, og ellers følger videre med Deloitte med 6, EU med 5, og så KMG har et enkelt i Bavarian Nordic. Erklæringerne er alle sammen givet med begrænset sikkerhed. Det var også forventningen. Vi har jo set visse af virksomhederne her tydeligt at få høj grad af sikkerhed på nogle elementer af deres bæredygtighedsrapportering i nogle enkelte kopier. Det kunne man jo godt have gjort stadig, altså så man egentlig får begrænset sikkerhed på hovedparken, og så har man lige udvalgt nogle tilvalg, hvor det skulle være den høje sikkerhed på det. Det har man altså ikke valgt her. Så det er begrænset sikkerhed over hele linjen, og efter denne her standard ISA 3000, som jo senest for rapporten 2027 skal erstattes af den nye ISA 5000, som man godt kan bruge nu, men som altså ingen har valgt at bruge. Som Daniela sagde i starten, vi har ikke set nogen modificerede erklæringer, altså der har ikke været nogen steder, hvor revisor har taget forbehold for noget, der har været forkert. Ikke i Danmark i hvert fald. Vi har set 2 nu i udlandet, en i Norge og en i Baltikum et eller andet sted. Så jeg vil også sige, det er egentlig,
ved ikke, om det er overraskende, fordi der har også været en del diskussioner af, hvordan skulle man sætte sig som branche, og Revisionsteknisk Udvalg har jo også været sådan ret, de har haft ugenlige møder, hvor man har kigget ind i erklæringer på kryds og tværs, så er vi så enige om, at som branche her siger, at det er et forbehold, det er ikke et forbehold osv., men er så endt med, at man er kommet rundt indtil videre, uden at modificere konklusionerne. Lidt omkring revisionshonorarerne, hvad vi har set der. Generelt er der enormt udsving i, hvad det koster at få en erklæring på en bæredygtighedsrapport. Det skal selvfølgelig også. Nogle virksomheder er langt større end andre. Nogle har forskellige arter aktiviteter osv. Men selv det i mente er der en stor forskel på, hvad det koster. Generelt kan man sige, hvis man er en mindre virksomhed i analysen her, der er jo ikke nogen virksomheder her, der er små i large cap, men hvis man er i den mindre ende, så udgør bæredygtighedsrapporterne også en større andel af den samlede omkostning til revisor i forhold til erklæringer. Og det er en udfordring, som vil blive meget markant i Wave 2, altså når de endnu mindre virksomheder kommer på her, dem der ikke er børsnoteret osv., der vil erklæringerne her nok blive endnu dyrere relativt i forhold til den revisionspåtegning, de får i forvejen. Som sagt er årets ændring i erklæringshonorar på 18%, godt 18%. Måske havde det været en lille smule større, hvis man rensede visse ting ud. Der er en fusion ved Novozymes og Christian Hansen, som måske har reageret lidt sjovt, eller hvor man kan se, at revisionshonoraret selvfølgelig har en konsekvens af det, og så har der faktisk været en del revisionsudbud i året, og det man kan se generelt, når der er et revisionsudbud, det er, at prisen til revisor falder ret betragteligt. Så hvis man renser for sådan nogle ting, vil vi ligge lidt over 18%. Ja, det tænker jeg, det er om honorar. Der har været mange sjove drøftelser, vi har også været med i drøftelser med kunder om de aftalebreve, revisorerne er kommet med og sagt, hvad er det egentlig, der indgår i aftalen. Nogen vil have pre-assurance opgaver med, som ligesom en forudsætning for erklæringshonorar. Så der har været mange sjove sådan måder at gribe honorarforhandlingen an på fra virksomhedens side, eller fra revisionsvirksomhedens side. Hvis man så ser lidt på nogle af de udfordringer, revisorer faktisk har haft, det er jo et nyt område for revisor, ligesom det er et nyt område for alle de rapporteringspligtige virksomheder, så har der også været et nyt område for revisor. Der er meget få revisorer, der har sådan en længere baggrund inden for bæredygtighed. Vi er vel nok nogle af dem, vi arbejder med det en 3-4 år, sådan ret fokuseret, men vi er jo endda nogle af dem, der også er førende inden for det her, når vi snakker erklæringsafgivelse. Så har revisorerne oplevet en stor forventningskløft i forhold til den kommunikation, der har været derude. Vi har erhvervsorganisationer, der har stået meget på, at revisorerne må jo også ligesom være pragmatiske år et. Det kan ikke nytte noget med, at man implementerer de her store rapporteringsregler, og så kommer revisorer nitty-gritty. Det er et syn, jeg selvfølgelig har sympati for, men hvis jeg skal stille mig på revisorsiden, så er der jo ikke noget for revisor, ligesom tillader, at man, fordi noget er svært eller bliver aflagt første gang, så ligesom kan vælge sådan en pragmatisk løsning og gøre lidt mindre. Revisor skal have sit bevis, det skal være tilstrækkeligt egnet i forhold til konklusionen. Hvis det ikke er det, så kan man selvfølgelig ifalde ansvar. Jeg tror, Erhvervsstyrelsen så skal ikke være ude at sige nu, at de ikke vil føre tilsyn år 1. Så de slipper for tilsynet her år 1 af revisorerne, men det er klart, at de har jo skudt imod med deres erklæringsarbejde. Og det er der så typisk konsekvensen, når noget er svært, og man er i tvivl om, hvornår er nok. Og det er jo det helt store spørgsmål, revisorerne har stået med. Er vi i mål nu i forhold til det bevis, vi skal have for at konkludere? Når man er i tvivl, så sker der typisk det for revisor, at man gør lidt mere, end der måske er nødvendigt. Revisor skal simpelthen dække sig af, have mere bevis ind i sine erklæringsfiler. Og det betyder selvfølgelig, at de har taget for mange stikprøver, måske flere end der var nødvendigt. De har kigget ned i en detaljegrad, der ikke altid har været nødvendigt. Man har lagt en byrde over på virksomhederne og sagt, at vi skal bruge det, og kan I ikke rette det her, for ligesom at være på den sikre side, og i hvert fald ikke være revisoren, der ender i fedtefadet til sidst. Ikke? Så der tror jeg, der har manglet noget konsensus i markedet om, hvornår er revisors arbejde tilpas og fyldestgørende i forhold til den konklusion, de skal drage her, en konklusion med begrænset sikkerhed. Så det håber jeg i hvert fald, at vi kommer til at se en konsensus om nu, så det bliver lidt nemmere. Og revisorerne er lidt mere klar over, nu er vi faktisk i mål, så vi ikke gøre mere. Ja, så har der jo været faktisk forskellighed i, hvad revisorerne har slået ned på. Altså det er ligesom om, at nogle revisorer har ligesom haft sådan en kamp om dele af rapporten, og andre revisorer har haft kamp om en anden del. Altså vi har talt om sådan noget med
hvad skulle CSRD-rapporten hedde? Altså statement eller statements, eller hvad skulle den hedde? Hvor skulle IRO'erne være placeret i beskrivelse og så videre? Altså hvor vi egentlig har oplevet, at revisorer har stået hårdnakket på noget, som andre revisorer måske ikke har stået på den måde på. Så der har også været sådan en forskellighed i hvordan de er gået til det, og det viser også bare, at der er ekstremt meget fortolkning i CSRD og ISS-standarderne, Ja, men sikkert. det har selvfølgelig også givet revisorer en udfordring. Bare lidt eksempel her, ikke? Altså, vi har jo set revisorer og deres arbejde i forhold til domvæsensanalysen, for eksempel, hvor de jo skal erklære sig på processen, ikke på resultatet. Nogle de har taget, altså bare de forstået processen overordnet set, og sagt, det lyder fornuftigt det her, og kan vi lige se argumenterne for en IO eller to? Og så er der jo nogen, der har taget, jeg ved ikke, 30 stikprøver på IO, og ligesom skulle have al underliggende dokumentation for, hvorfor IO'er er, som de er, ikke? Og argumenter. Så sådan en helt anden detaljegrad, ikke? Så der har jo været stor forskel, og det er jo sådan en byrde, der så bliver lagt hen på virksomhederne. En anden sjov ting, det her med, er det helhedsbilledet, man kigger på? Altså sådan, er det bæredygtighedsrapportens retvisende billede? Og siger, men det ligner, det ser rigtigt ud, når vi sådan lige skubber lidt væk og kigger på det, eller er det nede på sådan pixelniveau, ikke? Altså de enkelte datapunkter, hvor der har vi jo også haft nogle i hvert fald, der har været meget fokuseret på, jamen lige det her datapunkt E11 AB, jamen det synes vi ikke er helt ordentligt beskrevet her, selvom hvis man sådan lige læser afsnit som helhed, men så redegør det jo altså fint for, hvorfor et forhold er, som det er, ikke? Og der er altså været stor forskel, synes jeg, på, er det helhedsbilledet, eller er det datapunkterne, som vi er ude efter, ikke? Og hvis man så ikke har data på, skal det så nødvendigvis stå alle steder, det her datapunkt er ikke her, det her datapunkt er ikke her, og så videre, hvor andre ligesom igen har kigget helhedsbilledet og sagt, det som helhed, så giver det altså retvisende billeder. Det er jo det, revisor ultimativt erklærer sig på. Ja, det er jo nok også det, der udgør forskellen i, at nogle virksomheder, de har valgt at medtage sådan et lille tag på teksten, og skal sige, jamen her der omtaler vi IRO, oplysningskrav IRO 1, og her omtaler vi E11 og så videre. Det har nogle virksomheder valgt at gøre, måske også for at lette revisors arbejde i gennemlæsning af rapporten. Andre virksomheder har valgt at tage det ud, fordi det simpelthen blev meget compliance-agtigt, og altså, vi har jo talt med nogle kunder om, det gør man jo heller ikke i årsrapporten. Der sidder man jo ikke og sætter tags på, at her der er IFS 16, og her er IFS 15 og så videre. Altså, det vil også være rigtig underligt at læse. Det er selvfølgelig også, fordi vi har arbejdet med IFS rigtig længe. Men det er jo lidt der, vi er nu med CSRD, ikke? At vi sidder og tagger alle de små afsnit, og så bliver det bare meget compliance-agtigt. Men jeg synes så trods alt, at nogen har formået at gøre det på en måde, så det ikke forstyrrer læsning i hvert fald. Men der er ikke en god point i forhold til IFS, ikke? Der ser man jo, når her er segmentnoten efter IFS 8, og her er leasingnoten efter IFS 16 og så videre. Når vi ser mange fejl, revisorernes fejllister har været enormt lange, både kvantitative fejl og kvalitative fejl, men i og med, at der jo ikke er modificerede erklæringer, så må det jo også betyde, at de er blevet rettet derude, ikke? Så det er sikkert også oplevet jer, der har aflagt nu her, at der har været mange kommentarer til udkastet til rapporten, ting, der skulle rettes og så videre. Noget har revisor måske sagt, okay, fair nok, I retter det ikke, det får nok heller ikke nogen rapporteringsmæssige konsekvenser, men det kan også være, at en del har skulle rettes. Forhåbentlig vil vi se den liste blive noget mindre, og to, i hvert fald, hvis man får styr på processer, kontroller og så videre. Forbedringsmuligheder? Ja. Yep. Hvis vi lige prøver at bare summere op på noget af det, der er sagt her, hvad er godt og hvad er skidt i forhold til det her. Der er ingen tvivl om, at der er klare fordele ved den her integrerede rapportering og ESG-rapportering. Altså transparens øges, og sammenhængen mellem det finansielle og ikke-finansielle bliver klart bedre. Vi må også formode, at der kommer større tillid til ESG-data. Investorerne må vurdere de her rapporter som værende mere robuste, og da det nu er baseret på noget compliance, og det er baseret på noget standardisering, det vil sige tilliden til det, som virksomhederne siger, og de nøgletal, der ligger, det øges. Der kommer større fokus på risici, og det er det, der jeg synes er rigtig godt omkring CSRD, det er, at de styrker klart de strategiske prioriteringer i forhold til, hvad man skal arbejde med i forhold til ESG-risikostyring. Og det er noget, det er klart det overvejende det fokus, der ligger ude i de finansielle markeder. Det giver jo også mulighed for at sammenligne på tværs, i og med, at der kommer standardiseringer på tal. Det gør muligt at lave bedre benchmarking af ESG-performance mellem virksomhederne.
Og man skal også være opmærksom på, at der er jo rigtig mange af de her eksterne aktører, der jo ikke går ind og finder data i årsrapporten, men de bruger Bloomberg eller FactSet, som aggregerer data og plukker data op for årsrapporterne. Nogle gange er der automatiseringer og AI-baseret, og i og med, at der er højere standardisering, så gør det jo også, at det bliver nemmere at finde den her data, og det bliver nemmere at finde sammenlignelig data. Så på den måde er det her rigtig godt til at skabe mere tillid. Hvordan tænker du egentlig så, Thomas, i forhold til den brugervisualisering, der er i årsrapporterne? Meget info ligger jo i visuelle tiltag, ikke? Fine figurer osv. Dem, der så finder informationen, dataen, via nogle af de her kilder, Bloomberg eller hvad det måtte være, misser de så noget information, hvis... Så det vil de gøre, for der er jo rigtig mange, der kigger på hardcore data og hardcore benchmarking. Men går man ind og identificerer nogle risici, som er væsentlige, jamen så går man tilbage i årsrapporten for at kigge på, okay, hvordan har selskabet, hvad er selskabets strategi for at mitigere de her risici? Så det handler meget om at pinpointe, hvor der er, man skal gå ind og bruge mere, og så hiver du årsrapporten frem for at få mere information om det. Ja. Men nogle af de udfordringer er klart, det er jo, som vi snakker om, det er informationsmæthed. Det er for komplekst, det er uoverskueligt. Og derfor igen, jamen, så er der jo mange, der måske bruger aggregeret data et andet sted fra for at få overblikket, og så kan man gå ned og bruge, hvis man gerne vil have mere information. Man kan også snakke omkring datamodenhed, altså hvor stor er datakvaliteten egentlig, og jer, der sidder derude, der selv har lavet det her, har selvfølgelig et klart syn på det, men hvor pålidelig er den data, der rent faktisk ligger, og i og med, som Martin siger, det er jo begrænset sikkerhed, der ligger på revision det her, det vil sige, man kan jo ikke forvente, at alle revisorerne har været dybt nede i alle nøgletallene for at finde ud af, hvordan er de nu beregnet på den rigtige måde. Så der ligger stadig noget der, som, og jeg er ikke helt sikker på, at investorerne helt forstår, hvad begrænset sikkerhed betyder. Så der kan være noget kommunikation der. Og så, jamen, compliance-fokus er jo enormt stor, og det forstår jeg udmærket godt. Det har været et hårdt år, 24 at komme igennem, og selvfølgelig har det stået compliance-tegn. Men pas på, og det er jo også ind i 25 her, pas på, at de ikke fremstår som compliance-drevne dokumenter uden strategisk relevans. Men der er gode muligheder for at arbejde videre her i 25 med at sikre det. Og så er der jo nogle udfordringer på assurance, Martin, som du har snakket om. Hvad er revisors rolle egentlig? Der er meget høje omkostninger ved det her, som rammer specielt de mindre virksomheder. Og forstår vi egentlig revisors rolle, altså når man snakker kvalitet og nøgletal og sådan. Ja, du tænker i forhold til erklæringssikkerheden og... Ja. Ja, det er jo en generel ting for revisorer. Ikke? Revisorer har jo forskellige produkter, høje sikkerhed, begrænset sikkerhed og ingen sikkerhed og aftale arbejdshandling og så videre. Og det er jeg ikke sikker på. Der er mange brugere, der sådan forstår forskellen i sikkerhed over revisorer selv. Men, der er nok heller ikke de fleste, der lige læser revisorerklæringen. Nej. Desværre måske. Ja, men nej, det er nok ikke de fleste, der lige læser den, men jeg bare ser, den er der i hvert fald. Ikke? Og hvis de læser den, forstår de ikke, hvad der står. Nej. Ja. De næste? Ja, jamen nu har vi jo talt lidt om, hvordan det har set ud i år 1, og altså generelt et ret godt billede trods alt. Altså når vi sådan tænker tilbage på 1,5 år siden, så var det en stor opgave, der ventede, ikke? Men vi synes nu trods alt, at virksomheden er kommet ret godt igennem det, og er endt med nogle rigtig flotte rapporter og nogle gode produkter. Men altså, hvad står man så overfor i... Altså, måske 2025, som der står nederst her på slidet, ikke? Altså, udfaldet af Omnibus er jo lige lidt afgørende lige nu for, hvordan vi ser ind i år 2 og 3. Men altså helt generelt, rapporteringsprocesserne, de har været ressourcekrævende, og der har været mange fejl undervejs, eller måske ikke fejl, men læringer. Så altså, der er jo helt klart en opgave for virksomhederne i at kigge lidt tilbage og revurdere, hvad har vi gjort godt, hvad skal vi gøre bedre fremadrettet. Vi har jo selv arbejdet med nogle virksomheder, hvor man undervejs i processen også er blevet klogere og har været sådan, det der var ikke den rigtige vej at gå, vi må lige sadle om og gå i en anden retning. Altså, så man skal jo på en eller anden måde sikre, at man får samlet op på det her, ikke? Så man ikke bare står om nogle måneder skal starte forfra, og så kan man ikke huske, altså man har ikke samlet op på alle de gode læringer, der var. Og jeg tror, vi har en fælles bekendt, som jeg synes, han sagde det ret pænt, ikke? At vi har fået rigtig flotte rapporter her, men når man sådan kigger efter i sømne, så hænger meget af det nok også lidt sammen med gaffatape, ikke? Forstået på den måde, at slutproduktet blev godt, vejen derhen
det er jo ikke altid Noget bumpy. så god. Der var mange fejl, der var mange dårlige processer osv. Ja. Det skal forbedres nu. Ikke? Ja. Ja, så altså generelt styrkelse af processer og kontroller i rapporteringsprocessen, det er altså nødvendigt for at få et bedre produkt næste år. Vi har talt med flere, som har en audit committee, hvor altså, der sidder nogle medlemmer. Det kan være, det er nogle der har været revisorer tidligere, og dem, der sidder i den her audit committee, de siger til CFO'en, prøv at høre, CFO, du må lige sørge for, at den her CSD-rapport, den kører på skinner, ligesom den finansielle årsrapport. Så få lige fikset processer, kontroller, alt det her. Og så står der måske en CFO sådan lidt neglebidende og kigger på sin næste mand, kvinde, og tænker, det må du lige fikse. Og sådan er det nok i mange virksomheder, ikke? Altså, der er en stor opgave i at få struktureret den her rapporteringsproces, og der ligger måske nok en forventning om fra AC, at det bliver altså bedre. Det er det, vi kommer til at se ind i. Så jeg tror, på CFO'ernes bord ligger der nok en lille opgave til år 2 i at få arbejdet med det her. Tag det hen i noget, der ligner finansiel rapportering, ikke? Så Ja. det er noget med stærkere datafangst. Altså det sjove med bæredygtighed er jo, der er jo alle mulige forskellige kilder. Mange flere kilder, end vi ser for en finansiel rapportering. Få styr på de kilder, få styr på datafangsten, så man får et godt setup for at samle data ind i noget centralt, for det konsolideret, hvis man er en koncern med mange enheder og så videre, ikke? Ja. Styrke forretningsgangene, altså hvem gør hvad, hvornår. Vi har i finans har vi jo typisk månedsluk. Alle ved, hvad de skal lave på dag 1, dag 2, dag 3. Der skal etableres det samme her. Ja. På dag 4 er det konsolideret, dag 5 begynder controllerne at stemme det af, kigge ind i udvikling fra det år til det år på det og det, ikke? Det skal styrkes det her, og man kan jo passende øve sig med dry run i løbet af efteråret, for ligesom at se, nu spiller det hele. Det ved vi, nogle af de store virksomheder har gjort her over 1, ikke? Og når man så kommer dertil, så kan man også gøre det væsentligt mindre byrdefuldt som ressourcemæssigt, og have en proces, hvor langt færre fejl vil opstå. Ja. Så kan det også være, at man sparer lidt på revisionshonoraret fremadrettet, ikke? Så det er altså fokus nu for rigtig mange. Altså selvfølgelig, vi kan ikke generalisere helt, men for rigtig mange tror jeg, at de nok godt kan ikke lidt til. Vores bæredygtighedsrapport er altså også holdt lidt sammen. Jeg tænker, altså alle kan jo forbedre uanset, ikke? Men ja. Så altså, godt arbejde, alle kan vi godt sige, ikke? Jeg synes, at virksomheden er kommet rigtig, rigtig flot igennem. Det var en stor opgave, og virksomhederne stod måske lidt efterladt, uden super meget guidance. Revisorerne stod også lidt efterladt, tror jeg, med sådan en måske en lidt træls rolle, hvor at erhvervslivet stod og tænkte, revisor, du er nødt til at være pragmatisk. Det kunne revisor ikke, og så har der været sådan lidt. Men nu er vi kommet over det, og ser egentlig forhåbentlig et bedre år 2. Vi har fået nogle spørgsmål, som jeg tænker, vi lige kan tage her til sidst. Har I mere, inden vi hopper til spørgsmål? Nej, lad os høre, hvad... Der er lige en enkelt ting, måske nu snakker vi det der med figurerne og brugen af data fra eksterne kilder, ikke? Noget af det, man også skal være opmærksom på nu, det er, at nu kommer denne her digitale taksonomi også på bæredygtighedsrapportering, ikke? I dag er det jo så, man bare kan knalde det hele ind i nogle store felter, og så indberette sådan digitalt. Nu kommer man til også at skulle på linje for linje, datapunkt for datapunkt nærmest, ikke? Indrapportere det digitalt, og det er jo noget af det, vi også tænker over. Det giver nogle udfordringer så med alt det visuelle. Hvordan får man det puttet ind i det her? Dør der en masse data i det, ikke? Så det kan godt være, at man lige skal overveje det også tidligt i processen her for det næste år, at vores bæredygtighedsrapport i den form, den har, er den egnet i forhold til den her digitale taksonomi, eller skal man gøre noget der? Ja. Jamen, lad os tage det første spørgsmål eller kommentar. Der bliver spurgt, hvor nemt eller svært har det været at sammenligne på tværs? Jeg synes tit, jeg har svært ved at finde noget specifikt, selv med min indsigt i CSD. Altså, hvor nemt har det været for os at sammenligne de her 27 selskaber? Det er jo et godt spørgsmål. Altså noget af det er jo nemt. Altså det kvantitative antal sider og sådan noget er jo nemt, ikke? Men der er jo også en del kvalitativt i det her, hvor vi er nede og lærer at læse ting, og der er selvfølgelig også en eller anden subjektiv grad af vurdering i noget af det, ikke? Og hvad, Thomas, tænker du i forhold til altså ledelsesberetning, historiefortælling og så videre? Hvad refleksioner der? Det har ikke været let, for det kræver, at du skal ret dybt ned i det meste og vurdere relevans af det, der står. Så egentlig er det jo klart for det, hvis man kender virksomheden godt til at vurdere, er det jo de rigtige ting, de trækker frem, som har relevans i forhold til, og specielt i forhold til finansielle aktører. Så nej, det er ikke nemt at lave den øvelse. Det er nemt at lave det på det kvantitative, men ikke så nemt at lave det på det kvalitative. Og vi har haft nogen i gang med at sidde og gennemgå årsrapporter i 1,5 måned efterhånden, vel, ikke? Så det har jo også været noget, der har taget relativt lang tid, det her. Ja, og så er der relativt meget rum for fortolkning. Så selv den samme regel kan jo blive fortolket på flere forskellige måder, ikke? Så
Det har ikke været nemt i hvert fald. Så er der en, der skriver her, spændende præsentation af undersøgelsen. Har I samlet resultater i en rapport, udover i denne præsentation, og i så fald er den tilgængelig? Det korte svar er nok nej, ikke lige for nuværende har vi jo ikke en samlet rapport, men vil gerne dele nogle indsigter. Ja, Nej, vi har jo ikke en sådan samlet publikation lige nu. Det vi tænker, vi ved, det er, at der er jo mange findings her. Der er også nogle ting, for eksempel vederlag og så videre, som vi godt vil dykke mere ned i og dele noget indsigt og nogle råd og sådan i kommende tid. Så jeg vil sige, følg os på LinkedIn, eller følg vores artikler og så videre på vores hjemmeside, for der kommer vi til at dele mere fra det. Om det bliver en samlet rapport, det går, at vi samler tingene til sidst, men det bliver i hvert fald sådan en masse indsigt, som vi vil dele over den kommende tid. Ja. Så er der en, der spørger her, hvad forventer I, at virksomheder i bølge 2 gør nu? Set i lyset af Omnibus, vil der blive rapporteret frivilligt på CSRD i eller uden for årsrapporten, eller fokuseres der på strategiske indsatser og kommunikation heraf via andre kanaler? Jeg tænker, Thomas, vi kan jo starte med dig. Hvad tænker du, virksomhederne kommer til at gøre? Altså, vil man bare slå bremsen fuldstændig i her, eller hvad? Altså, vi tænker på de selskaber, der ikke er underlagt CSRD. Dem, der ikke de gør. Ja, og det er jo det, vi ser allerede, det er, at virksomhederne stopper op, og for det første vil de jo godt have en afklaring, og før der er en afklaring, så tror jeg ikke, der kommer til at ske super meget på det område her. Men det er klart, at VSME får større relevans fremadrettet, og det positive er jo også, at de selskaber, der kommer til at gå under radaren her, at de kan jo vælge at fokusere på det, der giver mening, rapportere på en VSME-standard, og så fokusere dit narrativ på det, der rent faktisk giver mening for dig at rapportere på. Og du er ikke tvunget til at lave en masse ting, som du i bund og grund ikke rigtig synes skaber værdi for dine stakeholders. Nej, og hvad vil man så gøre som virksomhed? Skal man moste ind i årsrapporten, eller skal man holde det ude? Altså, der er jo alle mulige muligheder, ikke? Og det afhænger også lidt af, om man er en, der ser frem til at blive omfattet af CSRD, fordi man har 1000 ansatte. Nu, de 1000 ansatte er jo heller ikke helt, det er jo noget, der bliver diskuteret i parlamentet. Det kan godt være, at vi ender på 750 ansatte osv., så jeg synes også, det afhænger lidt af, om man er tæt på 1000, eller hvor langt er man fra i virkeligheden, ikke? Vi har jo også fået spørgsmål fra flere, bør man, hvis man kan se frem til at blive CSRD-aflægger, det kan også være nogle af dem, der har aflagt her allerede, faktisk slipper, fordi de er under 1000 ansatte i en periode måske. Bør man så lave CSRD frivilligt? Og det synes jeg, altså lave en CSRD-rapportering frivilligt, det er vel i mit... Det er ambitiøst. Det vil være torskedom, synes jeg. Altså så kan man, hvis man vil ligesom bygge frem mod CSRD, og hvis man er godt på vej allerede måske, så kan man jo lave noget CSRD-inspireret, ligesom vi jo også så nogle virksomheder gjorde sidste år. Det har den fordel, du slipper, også i øvrigt for at få revisorerklæring på, hvis man ikke ønsker det. Der skal du bare beskrive dit kriterie, din begrebsramme i andet regnskabspraksis, som du har lavet rapportering efter SS-standarderne, tilvalg og det, men også gør det klart, at det ikke er en CSRD-compliant rapport. Så får man lidt det bedste for begge verdener, ikke? Og hvis man så er lidt mindre, så vil VSME jo være det oplagte valg, eventuelt VSME's 20 standardoplysningskrav med tilvalg af sådan det strategisk vigtige. Ja. Så er der en, der spørger her, måske til dig, Martin. Tror I, at revisor vil gribe opgaven anderledes an nu, hvor Omnibus potentielt fjerner Reasonable Assurance? Første år føltes som limited, og som sideløbende forberedelse til Reasonable. Altså igen, her er ikke en, der siger, at revisor har altså været lidt hård. Hvad er det, vi ser ind i med revisor fremadrettet? Jeg tror faktisk ikke, der er nogen revisorer, der har tænkt på, at det her nu, den høje grad af sikkerhed kommer, altså Reasonable Assurance. Det kan vi så godt begynde at bevæge os frem mod. Jeg tror, at de fleste har haft tanken om at komme i mål med den begrænsede sikkerhed, og så for at være sikker, har man lige skubbet den, og det er selvfølgelig en generalisering, men så har man altså lige taget den noget længere end den begrænsede sikkerhed. Og der tror jeg ved ikke om det faktum, at man nu jo de facto dropper Reasonable Assurance fremadrettet, om det gør noget, men jeg tror selvfølgelig, at den her konsensus om, hvornår er nok, altså der bliver vi meget klogere nu, og det gør, tror jeg, at man vil tage toppen af det, så revisorerne nemmere ligesom kan sige, nu er vi altså i mål med det her, nu behøver vi ikke gøre mere. Nej, og jeg tror også, virksomhederne står nok også lidt stærkere, ikke? Altså de ved bedre nu, hvornår er nok. Man har måske haft nogle netværk og talt med nogle peers, så jeg tror også, virksomhederne står stærkere i, at de ved, det vi gør, det er nok, og måske kan udfordre revisor lidt, fordi det oplevede jeg i hvert fald også var en ting, at
at virksomhederne jo også stod et sted, hvor at de måske ikke helt følte, de kunne udfordre revisor nok, så når revisor bad om noget, så havde virksomhederne ikke rigtig, altså sådan, ja, hvad skal man sige, viden nok til at kunne skubbe tilbage og sige, hvor langt kan vi presse tilbage. Så forhåbentlig er alle lidt mere forberedt kommende år. Ja. Så er der et sidste spørgsmål her. Er der en tendens til, at virksomhedsspecifikke impacts, risks and opportunities er positive? Hvis ja, hvad tænker I om det? Kan det tegne til, at virksomheder forsøger at fremhæve forhold som en del af markedsføring, og ikke som noget, der reelt er væsentligt? Altså helt overordnet, nej, der var faktisk ikke en tendens til, at de virksomhedsspecifikke IO'er var positive. Heldigvis, altså fordi jeg havde samme tanke. Når virksomheder identificerer noget særligt for dem, så kunne man godt tænke, at så ville det være de positive ting. Men jeg tror faktisk, eller min oplevelse er, at virksomhederne har haft lige så meget brug for at fremhæve altså nogle negative forhold, eller gøre det så specifikt som muligt, for ikke bare at sige, jamen, for os er, de her stoffer, substances of very high concern, altså farlige stoffer, det er væsentligt, men man har haft behov som virksomhed for at sige, det er det her stof, det er ikke det hele, men det er det her konkrete stof, der er væsentligt for os, for ligesom at kunne afgrænse den risiko, der var. Så min oplevelse er måske nærmere, at virksomhederne har haft brug for at konkretisere en risiko nærmere, end at de har haft behov for at identificere noget positivt, der ikke reelt var væsentligt. Så nej, vi har ikke set, der var ikke en tendens til positivt. Det er sjovt at se, at man så vil se flere enhedsspecifikke kopier fremadrettet. Det var noget af det, branchestandarderne jo i virkeligheden skulle komme med, ikke? De er jo så droppet nu og lagt døde i omnibussen. Så på den måde, hvis der kun er, hvad var det, 7 eller 8 virksomheder? 8 virksomheder ud af 27, der havde nogen, der var specifikke for dem selv eller for deres branche, de synes var nødvendigt i tillæg til det andet. Hvis det virkelig er sandhed, så viser det jo meget godt, at vi ikke har brug for branchestandarder, tænker jeg. Det er nok meget klogt, man ikke går den vej. Ja, vil jeg så sige, selvom at det er et krav, at man identificerer de her virksomhedsspecifikke, hvis de er der, så tror jeg, at de fleste virksomheder har tænkt, det er også rigeligt med AR16, så det kan også være, at vi stopper med at grave her, men lad os se fremad. Hvor vi finde mere til rammen. Det var faktisk de spørgsmål, der var kommet ind. Gode spørgsmål og overvejelser. Har I noget at sige her på falderebet? Vi kan lige lade Q&A'en stå åben et minut endnu, ellers så skal vi nyde det gode vejr. Ja. Jamen, så kan vi jo bare sige tak for i dag. Tak fordi I lyttede og så med. Der er en QR-kode her på slidet, som I kan scanne, og så kommer I ind og kan komme videre til vores hjemmeside, eller ind på vores hjemmeside, der kan I se nogle flere webinarer, som vi har planlagt. Ellers, hvis I sidder tilbage med et spørgsmål, endelig ræk ud med det. Vi vil meget gerne snakke videre, så tak fordi I lyttede, og god dag og god weekend. Tak for i dag. Tak for nu.